Hvad? Fik du også nogen med? Det ved jeg ikke, jeg slog bare mig selv ihjel og sådan bare ud over det hele. Hvor er de lidt derhenne? Okay. Fordi hos mig havde du longneck. Du kan godt huske Battlefield Alpha, ikke? Ja, yeah, det kan jeg godt huske. Ja, du fik longneck. Nå, hvad fanden var det, du brugte? Hvad fanden var det, du brugte? Fakker. Concussion. Jeg får også concussion.